Hej. Trendy Sport, de har valgt at lave et team Trendy Sport med nogle af landets allerdygtigste skiløbere. Og i dag, der skal vi præsentere for vores seneste signing, som er Rasmus. Rasmus, han er super passioneret inden for skiløb og har brugt mange år sit liv på at uddanne sig og opnå et topniveau inden for skiløb. Han er uddannet Eurotrainer og arbejder som uddanner for den danske skiskole. Rasmus, han er blandt en af de 12 skiløbere, der var udtaget til det danske interski-team, som her i efteråret var i Sydamerika og løb på ski. Interski, det er altså kun for de aller dygtigste. Men Rasmus, velkommen til. Tak. Prøv lige at fortælle mig, hvorfor er det, du har valgt at lave en aftale med Trendy Sport? Jamen, jeg har valgt at indgå et samarbejde med Trendy Sport og med jer, fordi det giver mig muligheden, når jeg er så meget afsted på ski, for at løbe i de allerbedste produkter, og nogle produkter af en super god kvalitet. Jeg kan se, at vi har allerede været nede i butikken og finde en lækker jakke til dig. Den ved jeg også, du har brugt i et par uger. Prøv lige at fortælle, hvad er det, der gør, at lige præcis den jakke er fantastisk til den her årstid? Jamen, jeg valgte faktisk ret hurtigt en dunjakke, den her, fordi den vinter, vi har herhjemme, og blandt andet de sidste par uger, hvor det har været rigtig koldt, der synes jeg, at den er med til at holde mig varm, og den er let at bevæge sig i, og den vejer ikke noget. Så valgte jeg faldt på den her type, som jeg både kan bruge på ski, men som jeg også bruger som min vinterjakke herhjemme. Super. Hvor mange uger kommer vi til at følge dig på ski i den her sæson? Jamen, den her sæson, der er jeg stadig 6 uger, og det kommer både til at være lidt undervisning for nogle skiklubber, noget uddannelse med den danske skiskole, og ja, lidt kurser og lidt ferie kombineret. Super, men i hvert fald velkommen til. Vi kommer som sagt til at høre rigtig meget mere til Rasmus, som vi også godt kunne tænke os at bruge i forbindelse med at forklare jer lidt om forskellen på nogle af vores produkter. Så følg med her på siden, og så rigtig god weekend derude.